Hej og velkommen til en ny serie på kanalen. Og det den her serie handler om, er at Disney-kort er kommet frem igen. Og grunden til at lave den her er, fordi jeg tænker, sådan, det kunne være sjovt sådan, lige at prøve sådan med at optage med det. Og så sidste år, så kan I se her, så har jeg mappen, og jeg har alle kortene. Altså, jeg har ikke de der alle ekstra kort, altså det der med bøgerne, men jeg har alle de generelle, altså det med billederne. Og så har jeg været ude sammen med min mor og handle det, hvor jeg så har fået 6 af de nye kort her. 6 af den her, og det er fordi, at i min købmand, så er der en Ribberhus også, den giver et ekstra kort, så hvis det er, at I rigtig meget brænder for at få så mange af dem her, fordi I helst gerne vil have alle, så bare køb en masse ost. Så, og vi handlede egentlig bare for 500, men så. Og desværre har jeg ikke fået en samlemappe endnu, men det kommer jeg tilbage til. Så, men det bliver spændende, og hvis I kan lide den serien, kan jeg allerede nu sige, så like. Men hvis I ikke lide den, så dislike, så længe det er, I skriver i kommentarerne med, hvad der kunne gøre bedre, fordi jeg kunne nemlig altid bruge konstruktiv kritik. Så, men lad os komme i gang. Vi tager det første kort, og jeg har ikke studeret dem her, men sidste år, der den måde, man åbnede på, er, nu skal I se, om jeg kan få det, det er, at man tog den her ud, og så var der, ja, det er der, sådan åbner man, og så kan man se her, de her to, de sidder sammen, dem tager man så, og sådan og hiver, og så kan I se, det er sådan man åbner. Men det bliver spændende med, hvad jeg får af den første pakke, så lad mig se det. Dory, helt klart min yndlingskarakter fra Find Nemo. Nej, en ting er, her er den 25. august, kommer faktisk en Find Dory-film. Jeg glæder mig helt vildt til. Men den første, det kan jeg se, det er nummer 121 ud af 126. Wow, what the... Så få kort er heller ikke. For jeg har nemlig kigget. Find Dory-serien har været en af de forreste. Men den forreste... Wow, hvor er jeg egentlig bare heldig. Nå, vent, ups. Det er ikke selv kortet. Det er... ups. Det er sådan her. Jeg har fået en Dory. Ja. Jeg elsker virkelig det der. Nå, jeg elsker Dory. Og så har jeg Mufasa fra Løvenes Konge. Men jeg glæder mig helt vildt meget til det. Og så har jeg så fået Professor Sundap fra Biler. I kan se ham her. Det var det første. Så det er meget, meget spændende. Synes jeg. Jeg har lige set det her. Hvad i alverden? I kan se her. Ja, I kan vel godt se. Jeg kender ikke noget til det. Fordi før tiden, der var ikke sådan nogle her før. Der var ikke sådan nogle her sådan kort, hvor det var sådan, og så kunne man lige åbne, og så lige se lidt mere. Her er med, hvordan man tegner Dory. Jo, lige hvad jeg trængte til. Jeg elsker Dory jo. Så det er noget kort. Eller anden pakke. Men så ja. Det irriterende er bare med, hvor svære de her egentlig er at åbne, hvis man er nybegynder. Men jeg skal også lige selv ind i rutinen, eller ind med, hvordan man er. Jeg kan godt bare huske, hvordan det er. Men efterhånden, så bliver det nemmere og nemmere for mig. Okay. Næste har jeg et frostkort. Det er Elsa og Anna fra Frost.
Så har jeg Mac fra Biler. Og så er der Christoffer fra Frost igen. Og så er der Wendy fra Peter Pan. Wee, Peter Pan. Ej. Så. Ja. Okay. Så er der 4 tilbage. Wow. Wow, den har også været lidt over 5 minutter. Så. Lad mig se. Okay. Næste pakke er der Scar fra Løvernes Konge. Og Troldene fra Frost. Anna fra Frozen. Og kom til at lige gøre det der. Det er fordi I kan godt se. Det ser lidt anderledes ud, synes jeg, i forhold til de andre. Så vil jeg sige. Og det her, det er en film, jeg ikke har set før. Det er Todd fra Den Gode Dinosaur. Jeg tror faktisk, det her er en af de eneste film, jeg ikke har set der, som man rent faktisk kan se. Altså, Find Dory er der ingen mulighed for at se lige nu. Så næste, det viser også bare med, hvor sådan med, jeg kan godt lide lidt Disney-film, altså sådan, men det er ikke sådan så, nej, yes, en ny Disney-film, og så spørger jeg lige min morfar, må jeg ikke komme i biografen og se en ny Disney-film? Nej, jeg hader jer, ej, sådan er jeg ikke. Så. Men det kan godt være, jeg kan se, der er endnu en af dem her. Den måde jeg kan se det på er, I kan se, der er et lille hjørne her. Og det er faktisk den her. Ja. Det er Mickey fra Mickey og Friends. Og det står også hernede på side 18 i dit album. Lad os se, om her skulle der vist stå, med hvordan man tegner Mickey. Og så har jeg, Junglebogen har jeg heller ikke set som film. Men det er Monkey Funky. Men jeg er ikke engang sikker på, om det her overhovedet er en film, sådan Junglebogen. Så har vi Olaf fra Frost. Endnu en af dem, som jeg ikke har set før. Det er Bruno fra Den Gode Dinosaur. Ej. Men ja, så er der bare 2 tilbage. Det bliver spændende, og I må undskylde stemmerne i baggrunden, hvis I kan høre dem, men det er fordi, jeg er jo ikke gammel. Jeg er ikke gammel nok til at flytte hjemmefra endnu, så ja. Okay. Her er der, den her har jeg her ikke set, det er Donkey Wissington fra Zootropolis. Den har jeg har ikke set Zootropolis. En odderunge! Fra Find Dory, eller som det hedder på engelsk, Find Dory. Jeg har allerede et byttekort. Det er professor Sudap fra Biler. Se. Eller Toren. Nej, det så faktisk bare Biler, men han er fra Toren. Ham har jeg jo en af. Det her det er et nyt kort. Altså, det er, jeg er faktisk kun lidt, der ikke er nyt. Men det er Carla Veloso fra Biler i også. Se. Så. Nu bliver det spændende. Sidste. Så. Ja. Og hvis I vil, og hvis det er, at I er nysgerrige med, hvordan jeg rent faktisk gør det her, sådan med, I gerne vil se lidt bedre og lære det, så bare skriv noget i kommentarerne, så skal jeg nok lære det ved min næste. Men så næste, når jeg holder, den her kommer, jeg laver kun de her videoer, når det er, at jeg har fået nogle nye, og jeg kan se, wow, der er en ny af det der, det er fra Prinsesser, hvor det står på side 20 i dit album. Og det er Askepot, man kan tegne. Lad os se. Ja, sådan her tegner man Askepot. Så. Det er ikke rigtig noget spændende. Den har jeg faktisk også i den her,
i min bog, men det ser bare ikke lige sådan ud. Det er Kongen fra Biler 1. Så. Det her er Mr. Big fra Zootopolis. Det sjove det hele. Han er ikke særlig stor. Og det aller sidste kort er Faunia fra Disney Fairies. Altså feer. Nej. Jeg ved det ikke helt. Men den her film har jeg heller ikke set. Ja, det er Fairies. Men ja, det er så det. Så håber jeg har en nyt video, og hvis I gerne vil se mere sådan noget her, så husk at like og skrive i kommentarerne. Men hvis I ikke var så vilde med, og I dislike, så skriv venligst i kommentarerne, hvorfor I disliker. For som sagt, kan jeg altid bruge konstruktiv kritik. Så, men den her var allerede cirka 11 minutter, så hej hej. Pas godt på jer selv, indtil vi ses næste gang. Hej hej.